sammen, og velkommen til i dag til hvad? Jørgårds køkken. I dag skal vi lave æg. Easy. Og vi har snydt lidt på forhånd. Så vi skal bruge 2 æg. Spejlæg er det faktisk. Ja, det er ikke så skal bare æg, for det her det er bare ikke sådan en flydende eller andet. et eller andet let flydende omega 3. Ja. Hvilket der gør fast som jeg ikke aner være. Og så skal vi Det er sådan noget. 2 æg. Og så skal vi bruge en spand. Og så starter vi bare. Vi skal lige tænde. Det kommer der. Nej, ikke endnu. Ja, jo, det er rigtigt nok. Er det ikke Du skal holde den på indtil. Så skal du gøre sådan der. Nej. Det er bedre finde ud af det. Sådan der, prøv at vente. Og så, du slår bare dit eget æg ud, så. Okay. Hvorhen? I glasset. Så, og så. Hvorfor slår du ud godt? Og så smider du den her i skraldespanden. Og så lægger vi den ud på. Fordi ellers så kommer der sådan noget på. Og så. Ja. Okay. Kan I se mit ansigt? Kan vi se ansigtet bugter lige? Godt. Og ja. Sådan. Ej, for Sivan. Det var jeg god til. Ja. Er du klar? Så jeg stiller lige den, så vi kan se det. Okay. Optagelse af det. Nej, det er den forkerte. Den der. Væsker. Skal vi bare tage det her i? Og det bliver sådan et stort spejlæg. Sådan der. Ja, det er fint nok. Så skal vi bare over. Så deler vi det bare over. Vi skal lige have noget mere. Ja, det skal vi selvfølgelig. Det du ved godt, det er sprit. Smart. Ja. Okay, det er lige. Ja. Og jeg tager lige kameraet op igen. Okay, jeg gør det bare lige. Så kan det være, at I kommer til at skulle se det. Hvad skal det? Og så sætter vi lige nu. Vi sætter den lige op på lidt mere. Nej, det er fint. Og så skal vi faktisk bare vente. Og imens man venter, så kan man altid lige rydde op. Så den her, Ja. den sætter der. Og den der, ja, den. Oh. Det var fordi, vi glemte at få det her på. Ja, det er også første gang. Så Kan man ikke lige... vi må dele det ud. Det bliver nok sådan noget omelet, eller ikke? Ja. Ja, vi prøver det første gang. Det var helt nederen. Og kan du ikke lige stille kameraet lidt væk? Ja. Det begynder sådan lidt at ryge. Ja. Så vi er godt i gang. Ses når, Prøv at se nu en helt hvid. ses når det er blevet rimelig godt. Den er ikke blevet helt god endnu, men nu Men den er begyndt at boble, så det ser godt ud. Lige må der Wow, nu sker der noget. Prøv at se herude. Prøv. Nu sker der noget. Ja. Ja. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Og I kan skrive noget i kommentaren, hvis idéer til, hvad vi kan lave. Mm. Det bliver jo et stort spejlæg. Ja, så vi kan bare dele over. Eller sådan. Ja. Så vi ses lige om lidt. Og opskriften, der skal I bruge, det kommer som an på, hvor mange jer. Vi lavede bare 2 æg. Sådan en her, vi kan selv bestemme for nogle æg der. Økologisk Og så æg, vil vi gerne have. bruger vi, Emil siger det. Hvad er det, Emil? Sig det. Det flydende Ting, et eller andet. Og så det putter jeg så bare på panden Det er sådan noget olie noget. med fuld Rebecca. Og så, det er fint. Og hvis I vil lave et
sådan et stort æg, ligesom os her, så skal I bruge sådan en her halvstor pande. Halvstor, jeg kan lige vise. Halvstor pande. Så stor skal den 2 æg. Og det her flydende halløjse. Ja, og så skal I også bruge et glas Et glas. til for eksempel. Eller det kan I selv bestemme. Ja, Hvis I ikke vil slå det ud der på panden. ja. Og så skal I bruge et eller andet til at kunne tage det op med. Og nu tror jeg faktisk, den er ved at være klar, så... Og så Vi prøv at kigge lige ude i kanten og se om du kan vende den. Det kan jeg ikke. Skal det være sådan en dobbelt en? Jeg kan ikke engang få den af. Jamen så vent lidt mere. Nej, den er fin nok. Tror jeg. Ja. Så prøv at køre sådan rundt ude i kanten. Vi skal lige se den på den ene side. Det går ikke så godt lige nu. I sætter den lige på pause, så kan vi... Og I ser den igen, når vi er færdige her. Det er ved at det er sådan lige gået lidt galt. Ja. Men jeg tror, vi tager den af panden nu. Så, Og så må vi se, hvordan det går. så er de færdige. Ja. Men blev ikke helt så pænt, som vi lige havde planlagt. Nej, men vi kan altid gøre det bedre næste gang. Ja, og det er også vores første video i køben. Altså. Og her har vi noget peber, og det er en rigtig god idé at putte det på, fordi det er bare i. Det er dejligt nok. Jamen, ja, du kommer. Altså. Ja, så det er jo bare det. Og så, Nu så ses vi, når vi spiser den. ja. Og så vil vi bedømme det. Ja. Hej! Første gang. Og vi skal bedømme den her. Ja. Dims. Vi prøver bare lige. Smager det godt? Vi prøver med det der. Det smager fint. Eller peber. Og det er meget hurtigt at lave. Så hvis I lige sådan lidt lavesulten, fordi... Eller det tog ikke så langt. Det tog lang tid for os, fordi det er første gang. Men det smager godt. Det er meget godt med salt og peber. Fra 1 til 5, vi kan give 5 stjerner højt. Hvad vil du give den? Fra 1 til 10. Kan man give halve? Hvis du vil få den 1 til 10. 1 til 10 stjerner. Kan man give halve? Nej. Okay. Og 5. 5. Ja. Men det er en 3'er, tror jeg. For det er ikke det bedste, jeg nogensinde har smaget. Nej. Det er ikke så dårligt. Måske 4 stjerner. Og I kan skrive, hvad vi skal lave nede i kommentaren. Ja. Og det var bare det. Så husk at like. Og husk at subscribe. Peace.